Så ifølge sætningerne, som er på side 25 i bogen, der gælder de sætninger for alle vilkårlige trekanter. Og så vil vi så bevise nu, at de også gælder for en trekant, hvor højden falder udenfor. Og ja, det her det er så har man en trekant, og der falder højden så ned fra B. Ja, og så højden det er så den, man kalder HB. Og den her vinkel, det må være 180 minus C, fordi der jo er 180 grader her. Og ja, så omskriver man til at starte med den her formel her, til at få et udtryk for højden. Altså HB er lige ved A gange sinus til 180 minus C. Og man kan sige, og det her sinus til 180 minus C, det kan omskrives til sinus til C, fordi at fordi hvis man sagde sinus til 180 grader minus en vinkel, det er det samme som sinus til vinklen, på grund af at to vinkler lagt sammen, de giver samme sinusværdi. Og ja, så derfor så får vi så det her, at HB er lige med A gange sinus til C. Og sætning 2, der får jeg at vide, at arealet for en trekant med en højde, der falder udenfor, det er T er lige med en halv gange HB gange B, som er det samme som en halv gange højde gange grundlinje. Og ja, så i det her tilfælde, der er det altså sådan her, at den skal omskrives til. Og så har man altså udledt udtrykket for HB her, og så kan man bare sætte det udtryk ind i den her formel, og så får man en halv gange A gange sinus til C gange B. Og det er med en halv gange A gange B gange sinus til C, og så har man så bevist de sætninger, der er på side 25.